Vi er i marts 2017, og den dengang kommende statsminister besøger Færøerne for første gang. Jeg er vært, og jeg forsøger at indfri hendes ønske om at lære Færøerne at kende ved at møde så mange mennesker som muligt. Men da vi besøger de forskellige virksomheder, vi har aftaler med, så bliver hun hurtigt gelejtet ind på chefkontorerne, hvor entusiastiske chefer fortæller om det, som de kæmper med. Blandt lakseopdrætterne er der i 2017 en trussel, som fylder billedet. Lakselus. I chefkontor efter chefkontor ser vi nærbilleder af lusene på kæmpestore skærme, og den kommende statsminister får en dyb indsigt i lakselusens reproduktion, lakselusens anatomi, lakselusens levevis, og hvordan lakselusen kan bekæmpes uden at bruge kemikalier, uden at beskadige den dyrebare laks. Jeg sidder nogle gange og tænker, at de her chefer lyder lidt som fodboldtrænere før en vigtig kamp. Selvfølgelig kan vi vinde mod lusene. Vi har før bevist, at vi kan slå stærke modstandere. Og så fortæller de om, hvordan kampen mod laksevirus var blevet vundet med systematiske test i meget stort antal. Da turen er forbi, giver vi hinanden et farvelkram i lufthavnen, og jeg tænker, at det er gået okay. Folk har været imødekommende og hjælpsomme og venlige, og den kommende statsminister siger, at hun har været rigtig glad for turen. Men da hendes fly letter, så står jeg tilbage med en fornemmelse af, at hun nu sidder oppe i luften og tænker, at der gik lige lovlig meget lakselus i den. Hun havde ønsket at lære lidt mere om menneskene, og måske lidt mindre om lusene. Vi flytter os så præcis 3 år frem i tiden. Coronaen bryder ud i Europa, og Færøerne er det land, som bliver forholdsvis hårdest ramt. Det må hun forholde sig til, for nu er hun blevet statsminister. Jeg er bekymret, siger hun i en tale, og appellerer indtrængende til, at man på Færøerne sætter ind med alt, hvad man har. Igen har jeg en fornemmelse af, hvad hun i virkeligheden tænker. Kære færinger, gå nu lige meget op i menneskenes sundhed, som I går op i laksenes sundhed. Men hun skal senere komme til at forstå, at det er 2 sider af samme sag. Den store kapacitet og de erfaringer, der var opbygget for at teste laks for virus, bliver nu brugt til at teste mennesker for virus i stor skala. Og således kommer Færøerne til at slå ud i 3 statistikker i den globale fortælling om coronaens hærgen. 1. Vi er blandt dem, der bliver hårdest ramt i starten. 2. Vi tester flest og hurtigst. Og 3. Vi er blandt de første til at blive helt coronafri. Det er altså kampen for laksens velbefindende, der ruster Færøerne til kampen mod pandemien. Og således opstår på Færøerne i det herrens år 2020 den politiske lærdom, som vi kan kalde lakselusdoktrinen. Den viser, hvordan ting hænger sammen, og den giver os gode pejlemærker i de fleste af livets forhold. Lakselusdoktrinen siger for det første, at det er ikke kun sygdom, der smitter. Det kom jeg til at tænke på i går aftes, da jeg var til middag hos gode venner i den lejlighed, hvor en af statsministerens forgængere, en vis herr Thorvald Stauning, for 120 år siden boede, tænkte sine tanker og lagde sine planer om et solidarisk samfund. Med det skabtes der en følelse af fællesskab, af medejerskab og medansvar. Og det viste sig jo at være meget gavnligt 120 år senere, da pandemien ramte Danmark, og hans efterfølger stod med ansvaret. I usolidariske samfund gik det knap så godt.
Foråret har været præget af debatten om racisme. Hvad siger lakselusdoktrinen om det? Den siger, at detaljer, der hver for sig er næsten usynlige og synes ganske ubetydelige, kan gøre stor skade, når de lægges sammen, når de bliver mange. En enkelt lakselus er ingenting. Mange lus kan vælte en industri. En enkelt racistisk bemærkning ser ikke ud til at gøre den store skade. Men hvis vi ikke slår ned på dem, så længe de er enkeltstående, så bliver de byggesten for en kultur og en holdning, der er ekskluderende og, som vi har set, eksplosiv. Nedladende ord er skadelige. De smitter. De er lakselus. Statsministeren bebudede i maj, at i næste folketingsår vil der komme en lov, der siger, at investeringer i telekommunikation skal foretages af allierede lande. Adressen var klar. Kina skal ud. Det var et skridt ud af frygten for den store magt i øst. Det var godt, for vi må stå op imod Kina. Men det bliver svært, blandt andet fordi man på Færøerne i god tro og med grønt lys for dem, der har det sikkerhedspolitiske ansvar i riget, har opbygget et tæt samarbejde med kineserne om telekommunikation. Og mens sikkerhed er fælles for hele riget, så er telekommunikation et færøsk anliggende. Og selvom man juridisk, måske i sikkerhedspolitikkens navn, kan flytte et område tilbage til København, så kan det ikke lade sig gøre politisk. Man vil underminere ordningen bare ved at forsøge at gøre det. Den her beslutning må træffes på Færøerne. Når lakselusene bliver så mange, at det kommer ud af kontrol, må man bruge kemikalier for at bekæmpe dem. Så længe lusene er få, kan de bekæmpes med ferskvand. Kemikalier betyder i vores verden politisk magt. Ferskvand betyder dialog. Udviklingen i Arktis kræver, at der skal bruges rigtig meget ferskvand de kommende år. Riget skal jo både være sammen og hver for sig, samtidig med at stormagternes økonomiske og militære rivalisering øges. Jeg vil derfor takke regeringen for den åbne tilgang, man har valgt, nu hvor riget skal have en ny arktisk strategi. Alle rigets lande har sine styrker. Grønlands enorme geografi er selvfølgelig vigtigst. Men Færøernes placering og store havområde giver også tyngde. Og selvom Danmark, må vi sige, er et lille land, der ligger uden for Arktis, så er den økonomiske og diplomatiske muskel større her, end den er i Nordatlanten. Hvis vi kan kombinere disse styrker, så kan vi blive en stor spiller, en stor magt i Arktis. Men det kræver blandt andet, at Danmark er villig til at omlægge sine udenrigspolitiske prioriteringer og bruge flere ressourcer på at styrke rigsfællesskabets position i Nordatlanten. Til sidst vil jeg takke for samarbejdet det sidste år. Nogle sager er løst, andre bliver det forhåbentlig i året, der kommer. Hvis vi tager lusene en for en, så skal vi nok klare det med ferskvand. Men nogle gange bliver lusene så mange, at der må kemikalier til. Før i dag blev der afsagt en dom i Højesteret, hvor 4 personer, der i 10 år har stået anklaget for meget grov økonomisk kriminalitet, blandt andet i en færøsk bank, blev frikendt. Det er bare den seneste af mange sager, hvor den danske stat har anklaget borgere, jeg kender mest til de færøske borgere, og siden brugt 5, 6, 7, 8, 9, 10 år for at finde ud af, at de faktisk er uskyldige. Men anklageskriftet er offentligt. Pressen dømmer dem. Folkedomstolen dømmer dem. De mister sine karrieremuligheder. Deres privatliv rammes. Deres familier rammes. Deres retssikkerhed rammes af retssystemet. Det man reelt gør ved at lade sagerne trække så længe ud, er, at man dømmer uskyldige mennesker. At det sker gang på gang, viser, synes jeg, at der er noget galt
inde i selve retsstatens kerne. Det er helt uacceptabelt, og det er noget, jeg vil forfølge i året, der kommer. Tak for ordet.